Hej, jeg hedder Simon, og jeg er 23 år, og jeg kommer fra Tostrup. Jeg søger pladsen som medvært på Natholdet, fordi jeg synes, Natholdet er pisse sjovt, og så har programmet også sin helt egen charme. Jeg søger pladsen, fordi at jeg har gået til noget amatørteater i 10 år, og har gået på noget teater efterskole og på noget produktionshøjskole, hvor jeg også har taget noget teaterundervisning. Og min mål er og drøm er, at jeg gerne vil være skuespiller. Og derfor tænker jeg, at det kunne være en kæmpe udfordring for mig at prøve det her foran flere tusind seere med direkte tv. Og ja, det kunne være en kæmpe udfordring for mig, og det ville lægge stor pres på mig og nervøsitet. Så det vil være en lille smule vejen frem, også fordi jeg har prøvet at være med i tv-serien Christian, som kørte på TV2 Zulu, hvor jeg spillede en 7-Eleven medarbejder, og jeg tror det afsnit hed Christian på Coke, tror jeg det hed. Så jeg prøver at komme frem på en lidt anden måde end så mange andre skuespillere ved at tage Statens Teaterskole. Så det kunne være en stor mulighed for mig at prøve det her, så derfor synes jeg, I skulle vælge med mig.